til min turkammerat, han sover stadigvæk. Sover du, Jonny? Er der liv i dig derovre? Hvad siger de her? Hvad? Hvad siger de her? Jeg siger, er der liv i dig? Nej, jeg er død. Synes, der har været så stille herude. Ja? Jeg synes, der har været så stille herude. Ja. Nøj, der er søen dernede. Det er jo også stille herude nu. Ja. Stillemarken. Endelig der kommer liv i dig, du har ligget og snorket. Har jeg snorket? Ja. Nå. Klokken den er lidt over 9:30. Ja. Skal vi lave bål? Har du kunnet holde varme? Øj! Dernede er dyr. Wow. Der er dyr dernede. Øj. Jeg får dem kunne hjælpe med på billedet. Øj. Var det en bjørn? Nej, der var 5-6 rådyr. Hold da lige op, mand. Jeg fik den også med på filmen. Super. Lige ud af kassen med det rigtige tilbud. Hvad? Der kom du lige ud af kassen med det rigtige tilbud. Ja, det må jeg da sige, ja. Og de hørte, vi snakkede her, så derfor så tror jeg, de reagerede dernede, så de stod hernede. Det gør de jo. Ja, her vi står op nu, tror jeg.